så er vi kørt igennem byen, hele vejen ud for bakken, hele vejen igennem byen, og så er vi kommet hele vejen hen til Zoologisk Have. Godmorgen, vi står her foran Zoologisk Have i København. Det vrimler med mennesker, men der vrimler også med en anden ting. Der vrimler faktisk med julemænd alle vegne. Og nu skal vi jo ind og hilse på rensdyrene. Rensdyret for at se, om de har det godt, og så skal vi lige honorere dyrepasserne, fordi de har været så gode mod Rudolf. Vi ses derinde. Sættes op på juletræet. Ja. Og nu skal den meget, meget højt op, den næste kugle. Sådan. Og så den sidste øvelse af den her omgang, vi skal ned og hente stjernen. Ja, og den skal helt op på toppen og sættes fast deroppe. Og så slapper vi af igen. Nej, nu skal vi lægge noget ned. Og hvad er det, vi har liggende under juletræet? Det er jo alle julegaverne. De ligger helt heroppe på den her hylde, hvor Nissemor har lagt den. Så nu skal vi herop og hente en pakke med to hænder. Ned og læg den hernede. Og så. Det er til at pakke gaver ind. Først skal vi pakke en lille gave ind. Det ser sådan her ud. Rudolf med den røde tud, han var en gammel rensdyr, som så højst var kvært i uden. Alle de andre rensdyr lå så Rudolf, han blev flov over sin røde næse. Det var ikke spor af sjov, men i toget julenat. Nogle store gevier, de har der. Goddag, goddag. Er det ikke Glinda, Charlotte og Holger, de passer på vores rensdyr? Jeg synes, vi skal give dem en stor hånd. Så kan vi jo passe på spørge, hvad hedder rensdyret her? Han hedder Mark. Mark? Og hvad hedder den anden? Dan. Dan? I har måske slet ikke nogen rensdyr i øjeblikket, der hedder Rudolf? Jo, altså det hedder de til jul. Sådan skal det lyde.
julemand til dig her. Værsgo. Og tak fordi du vil fortælle om det. Og der er også lige en til dig herovre. Ja, værsgo. Tusind tak. Super, men tusind tak for det. Selv tak. Og have en god dag. Ja, tak i lige måde. Så skal jeg lave et grand canadisk juletræ, som vi kan danse om her om et øjeblik. Og se, sådan et grand canadisk juletræ, det skal man lave af et grønt stykke papir. Og den her grønne farve plejer jeg kalde for juletræsgrøn. Den skal vi rulle sammen. Og vi skal også have en farve pynte med. Der har faktisk tænkt mig at bruge min yndlingsfarve. Hvad tror I, den hedder? Hvid. Det er nemlig rigtigt. Og jeg plejer at kalde den her for pjavermid. Den skal også lige rulles omkring. Og så den næste farve, der kommer, den er jeg helt sikker på. Den kender i hvert fald alle julemændene. Hvad er det lige, I plejer at kalde den farve, der kommer her? Den her, den hedder... Læserød. Det er nemlig rigtigt. Den skal også rulles omkring. Så den næste farve, det er så godt nok den, der er meget, meget svær. Jeg skal nok hjælpe jer lidt med den. Hvis I kigger op mod himlen, hvad skal vi så kalde den her? Blå farve. Himmelblå, det er rigtigt. Og den skal vi også rulle omkring. Ja, og så skinner solen op på himlen i dag. Og hvad er det for den sidste farve, den her? Solskinsgul. Sådan her. Så se, på sådan en juletræ, der skal også være julepynt. Så Lissefar, har du taget en julepynt sagt med? Lissefar, det er... Jeg ved, du ser lidt dårligt, Pjerg, så jeg tager med, du kan få øje på. Jeg synes godt nok, den her, den er en lille smule for stor. Tror ikke, det er ordentligt, hvis jeg bruger min egen? Den her er lidt for stor, det tror jeg. Skal se. Helt lige meget, hvad man laver, ikke? Sådan galt. Ja. Men nu skal jeg se, nu skal jeg tage lidt julepynt. Sådan, I pynter lidt på den her side, og så lige pynter på den anden side. Hvordan er det? Plejer I alle sammen at pynte juletræet på alle fire sider? Ja, det er godt. Der er nemlig nogle gange, når nogen snyder, de pynter kun på tre sider, og så sætter den ind i ånden. Men her der skal den pyntes rigtigt på alle fire sider. Og så de juletræer, I har derhjemme. Jeg skal lige høre, er de højere end dem her? Er de meget højere end dem her? Er de meget, meget, meget højere end det her? Nå, så må vi lave det lidt større. Sådan her, og så har vi et juletræ, som vi kan danse omkring. Så synes jeg, skal vi sætte det her ud, og så kan vi danse rundt om det her. Ja. Så tror jeg, vi starter. Høj for træets grønne top, stråler juleglansen. Spille mand, spille stier, nu begynder dansen. Læg du smuk din hånd i min, ikke rør ved den musik. Først skal træet vises, siden skal det spises. Se børn lille, nu går det godt, I forstår at trave. Lad den lille sine blot på sin julegave. Løs kun selv det røde bånd, hvor du ryster på din hånd. Når du strammer gange, klæder du jo bange. Det var ikke så godt. Så vender det sidste vers. Og nu er jeg blevet træt, og I får ej mere. Huer er i køkkenet. Nu skal hun trakteres. Derfor får hun denne punkt. Løft en gang, hvor den er tung.